Værsgo. God dreng. Ja, god dreng. Ja da. Ja, var du god. Flot. Ja da. Sej. Hvor er du god. Godt. Prøv at se herovre. Der. Træk i den her. Den der. Ja. Tag fat i den. Carlo. Her. Ja. Ja da. Ja. Dygtig. Hvor er du god. Super. Så er den tom. Det klarede du fint. Ja, det klarede du så flot. Var det en fornøjelse?